jeg har en bogen Den Fremmede af Albert Camus, og bogen starter på med at Jarl Marceau tager ud på plejehjemmet og begraver sin mor, og derefter der tager han tilbage til sit hjem, hvor han så er i biografen med Marie. Nogle dage senere der møder han hans kommende kompagnon Raimund for første gang, og hjælper ham med at skrive et brev til hans kæreste, som Raimund godt vil hente. Senere der frier Marie, som bliver Jarls kæreste, til Jarl, og de tager sammen i sommerhus med Raimund og en af hans venner, hvor de ligesom for første gang går op for Jarl, at han skal giftes. Den er ude i sommerhuset med, at Jarl skyder en araber, som har været oppe og tolles med Raimund. Anden del den starter med, at Jarl er blevet arresteret og sidder sammen med en forhørsdommer og sin advokat og gennemgår forbrydelsen. Derefter der får han besøg af Marie inde i fængslet, hvor han har en kort samtale med hende. Derefter der begynder den her retssag mod Jarl, og han sidder ligesom i den her retssag og føler sig overflødig. Og ellers så går tiden med at tænke over livet i fængsel. Hvor han efter han er blevet dømt til døden, ligesom har muligheden for at lave en benådningsansøgning, hvilket han vælger at lade være med, fordi at han mener, at livet alligevel hovedsageligt er meningsløst. Og det slutter så med, at han har en samtale med fængselspræsten, hvor han finder frem til sin opfattelse af meningen i livet. Bogen den er opdelt i 2 dele, del 1 og del 2, og den har ligesom bogen har en kronologisk opbygning, hvor der dog indimellem er nogle få flashbacks, blandt andet til hans tilværelse med moren. Den første del den omhandler Jarls liv uden for fængslet, hvor han møder Marie og skyder araberen, hvor Jarl ligesom fortæller begivenhederne meget løbende og kronologisk, som de sker, og spændingen den stiger jævnt op til mordet, hvor det i kapitel 6 slutter med, at araberen skyder, Jarl skyder araberen som klimaks. Anden del den beskriver livet i fængslet og under retssalen og indeholder 5 kapitler. Og gennem del 2 der aftager spændingen sådan jævnt mod slutningen, og Jarl fortæller om begivenhederne hovedsageligt fra sin celle. Ellers så bliver meget tiden brugt på refleksioner over meningen med livet og det absurde ved livet. Og han tænker også noget over det absurde i den her retssag og baggrunden han dømmes på. I kapitel 5, som er sidste kapitel i del 2, der trækker han sig tilbage og bruger meget tid på at overveje, at han skal sende den her benådningsansøgning, og samtidig så konfronteres han også sådan direkte med samfundets normer og værdier i form af præst. Hvor det ender med, at han efter et vredesudbrud over på præsten ligesom finder frem til sin mening i livet, som jeg kommer ind på senere. Fortælleren det er en første persons fortæller, der fortæller i datid, og vi har kun adgang til den her til Jarls tanker og opfattelse af verden, som han beskriver subjektivt, og hovedsageligt så prøver han ikke rigtig at forstå andre, men mere bare registrerende over for sine omgivelser, og der er stort set heller ikke brugt nogle metaforer igennem bogen. Beskrivelserne de er meget detaljerede, når det sådan kommer til det fysiske og sanselige, hvor beskrivelserne bliver meget korte, når det er følelser og det indre, jeg skal beskrive. Et eksempel på det kan fx være, at han har besøg af Marie i fængsel, som er hans forlovede, hvor Marie spørger, har du det godt? Har du alt, hvad du behøver? Hvor han bare kort svarer, ja, og derefter der retter han ligesom opmærksomheden mod de andre talende, og beskriver egentlig dem sådan kropsligt og overfladisk. Af centrale personer der er der Marceau, som er Jarl, Raymond, hans ven, og den forlovede Marie, og jeg starter med at beskrive Marceau. Marceau er Jarl og hovedpersonen, og han er meget forskellig fra samfundet. Han har helt andre værdier og normer. Han finder for eksempel ikke ægteskabet vigtigt, og morens død, det er ikke noget, han lægger den store sådan sorg i. Han har ligesom sin egen moral, som er forskellig fra samfundet. Og et eksempel på det, er, at han ligesom ikke ved, hvad synd er. Da han snakker med fængselspræsten, der siger han, jeg sagde, at jeg ikke vidste, hvad en synd var. Altså det her med, at han forstår ligesom den
moral, som er til stede i samfundet. Og han har den her afvigende moral, hvilket også kommer til udtryk i form af morens død. I dag døde mor, eller måske i går, jeg ved det ikke. Jeg fik et telegram fra alderdommen, deres mor død, begravelse i morgen, hvor han ligesom er meget sådan mere bekymret om, hvornår moren døde, end egentlig det, at hun er død. Han er også sådan ærlig over for sig selv. Han kan ikke græde, bare fordi at moren er død, altså bare for ligesom at udtrykke en falsk sorg, hvis han ikke føler, at han er sørgende. Så lægger han meget sådan lidt væk på sine handlinger, eller tanke bag dem, kan man sige. Han hjælper Raymond med at nedtrykke elskerinden, uden egentlig at have noget motiv. Og et andet eksempel er, når Marie spørger, om de skal giftes. Jeg sagde, at det ikke var så vigtigt, men at vi godt kunne gifte os, hvis hun gerne ville have det. Så ville vi komme videre med at elske hende. Jeg svarede, som jeg allerede havde gjort en gang før, at det ikke betød noget, men at jeg vidste nok ikke elskede hende. Jeg forklarede hende, at det ikke havde nogen betydning. Altså det her med, om han elsker hende, det ligger han ikke en stor vægt i. Og når hun spørger senere om han elsker hende, så det betyder ikke noget, men at jeg ikke tror på det. Altså han tror ikke rigtigt på den her kærlighed. Udover det, så opprioriterer han meget det fysiske og sanselige frem for det sjælelige og indre. Altså det her sex med Marie, blandt andet. Han er meget væk på klimaet, altså den her varme ved morens begravelse. Og varmen under retssalen, altså meget de her ydre ting, sanselige ting, og ikke så meget det reflekterende over, at han måske skal dømmes til døden. Og han tillægger også solen skylden for, at han dræbte araberne. Raymond, han er ven af Jarl Marceau, og han har problemer med sin elskerinde. Han er sådan modsat Marceau, eller meget usympatisk, kan man sige, i form af, at han slår sin elskerinde, næsten dræber araberne inden Marceau griber ind og siger stop, og så får han ligesom manipuleret, eller i hvert fald gjort sådan, så at Marceau skriver brevet og vidner for ham i forhold til volden mod hans kæreste, eller ekskæreste. Og han er ligesom med til at indblande Marceau i de her konflikter, som man ender med at blive dødsdømt for. Marie er Marceaus elskerinde, og hun kan, ligesom Marceau, så kan hun også godt lide det her fysiske, altså det kropslige, men hun er også meget mere følsom i forhold til Marceau. Hun opgiver ham ikke, altså hun vil godt ligesom have det her følelsesmæssige bånd, hvilket også kommer til udtryk i form af, at hun godt vil vide, at han elsker hende. Miljøet. Historien den foregår i Algier, og det er højst sandsynligt inden 2. verdenskrig, og der er ikke sådan detaljerede miljøbeskrivelser, som ligesom beskriver byen. Det er mest sådan sanseindtryk fra Marceau, hvor han sådan registrerende beskriver begivenhederne. Temaer i bogen, der er blandt andet det her tema med absurditet, som især kommer til udtryk i form af Marceau, altså Jarl. For eksempel det med, at han skriver brevet til Raymonds kæreste, hvor det ligesom udspiller sig sådan her. Men Raymond sagde, at han ikke følte, at han var i stand til at skrive det brev selv, og at han havde tænkt på, om jeg ville gøre det. Og så spørger han ligesom, Raymond Marceau, om han har noget imod det, hvor han så bare svarer, og det havde jeg ikke. Altså den her, det er ligesom uden mening, altså der er ikke noget motiv for, at han skal gøre det, og jeg giver heller ikke nogen begrundelse for, at han gør det. Så er der også altså det her, som jeg havde inde på før, i forhold til Marie, det her med, at han vil gifte sig med hende, hvor han ligesom, han går bare med på ideen, og han tillægger ikke rigtig det der ægteskab nogen mening, og Marie spørger også, om han har sagt ja, hvis det var en anden, der havde spurgt, så ville hun vide, om jeg elskede hende. Jeg svarede, som jeg allerede havde gjort en gang før, at det ikke betød noget, men at jeg vidste nok ikke elskede hende. Altså, han elsker hende ikke, men alligevel går han med, og derefter der spørger Marie til, om han havde sagt ja til et ægteskab, hvis det var en kvinde, hvor jeg altså svarer ja. Altså sådan meget kølig over for de her følelser. Jeg tilskriver mig ikke rigtig nogen betydning. Udover det, så er det ligesom mord på araberen, som også kommer til udtryk som noget absurd. Altså der er ikke noget motiv bag det, udover at han var generet af solen,
så forfølger han den her kvinde fra Celeste, hvor den eneste begrundelse for, at jeg gør det her tidsfordriv, hvilket også er altså, absurd i sig selv, at man forfølger andre. Og så er der, mens han sidder i de her tanker, han har om forholdet til Marie, hvor han tænker, var hun død, interesserede hun mig ikke mere. Som man siger på side 134, altså han lever i i forholdet, og der er ikke rigtig nogen tanker bag det, så den person han er i forhold med, så tager han derfra og lever videre. Udover det, så accepterer han også meget hurtigt livet i fængsel, og indretter sig ligesom efter det, sådan, som om det var helt naturligt. Derudover så er døden også en central del i bogen, hvor blandt andet Jardets meningsløse tilgang til livet ligesom udtrykker forhold til døden. Men enhver ved, at livet ikke er værd at leve, som man så siger, eller tænker det på side 132. Og han har ligesom den her opfattelse af, at alle skal dø. Livet har ikke rigtig nogen mening. Og om man dør i dag eller om 20 år, det er ikke rigtig stort. De andre bliver også dømt en dag. Han selv vil også blive dømt, som man siger det på side 141. Altså det her med, at om man dør i dag eller senere, det er lige meget, fordi at man skal dø uanset hvad. Altså det her med døden er uomgåeligt. Og han har blandt andet sådan en samtale med fængselspræsten, hvor præsten spørger, om man slet ikke har noget håb for et liv efter døden, og han tror på, at den er fuldstændig død, hvor Maso så bare svarer ja, altså han tror på, at man dør endeligt. Udover det så ansøger han ikke om den her benådning, fordi at med den begrundelse, at han skal jo dø alligevel, så om han trækker det ud i 20 år, eller om han dør i dag, det er sådan ikke den store, det gør ikke den store forskel. Og han har også den her tro på, at ligesom livet det er meningsløst, eller man kan ikke rigtig ændre på det her. Han bliver blandt andet tilbudt forfremmelse af chefen, hvilket han svarer. Jeg svarede, at man ikke kunne lægge sin tilværelse om, og at de alle var lige gode på side 50. Så er det der med, at livet det har ikke rigtig nogen mening. Så man kan ikke ændre det. Ja. Så er der også et tema med fremtid i bogen. Maso kan for eksempel ikke genkende sig selv i fængslet, og mens han sidder og venter på, at han skal henrettes, så sidder han ligesom og hører på sig selv, eller ligesom registrerer sig selv, indtil jeg hørte mit eget åndedrag, og jeg blev forfærdet over, at det var så hæst. Altså han føler sig ligesom fremmed, altså han forstår ikke, hvorfor det er så hæst. Og der er også et senere tidspunkt, hvor han prøver at smile, men hvor han egentlig ikke kan kende sig selv. Jeg smilede, men ansigtet havde det samme strenge og sørgmodige udseende. Altså han kan ikke kende sig selv længere. Det her sørgmodige og strenge udtryk, det føler han ikke rigtigt. Det er ham selv. Udover at være fremme over for sig selv, så er han også fremme over for samfundet. Hvilket ses i retssalen, hvor folk afskyer ham. Og man kan ligesom også se den her retssal som samfundet, der afskyer Jard. Altså de forstår ham ikke på grund af hans irrationelle handlinger, som ikke har nogen forklaring, hvor samfundet ligesom søger de her rationelle forklaringer. Han føler sig også fremover for det her samfundets ligesom, forudindtaget mening med livet, hvilket blandt andet sker under forhøret med forhørsdommeren, hvor forhørsdommeren ligesom vifter med korset, som er et symbol på det kristne og meningen med livet, hvor jeg ligesom siger, at han ikke er kristen, og han forstår ikke det der med at være troende. Og han danner derved sådan sin egen moral og sine egne værdier gennem tilværelsen. Og ja, altså det med at fremme Marie er også inde på, at han er speciel, og han ikke passer ind i samfundet sådan, som man normalt gør. Hvor hun blandt andet siger, hvor hun blandt andet sådan tænker over det, Marie siger, efter at have været tavs igen et øjeblik, mumler hun, at jeg var en sær en. Altså det her med, at han er speciel og skiller sig ud, han er fremmed. Fortolkningen af bogen, altså man så, han er den fremmede for samfundet, hvilket ligger også i titlen af bogen, den fremmede. Han følger ikke de forventede normer i fremtiden, eller de forventede normer for samfundet, og han observerer det, men forstår ikke rigtig samfundet, fordi at han har en helt anden moral og tankesæt, end der ligger i samfundet, hvilket man tydeligt kan se under retssagen, hvor han sidder egentlig og keder sig
forstår ikke anklagerens logiske argumentation og opbygning af den. Fordi at han netop prøver at finde de her rationelle argumenter, som Marceau egentlig finder ikke til stede her. Og udover det, så er han også, han er også fremmed for sig selv. Han kan ikke finde ud af, hvem man er før til slut. Hvor der er det her centrale citat. Som om den store verden havde renset mig for det onde og tømt mig for håb, åbnede jeg mig for første gang. I denne nat fuld af tegn og stjerner, for verdens ømmelige gyldighed. Fordi jeg mærkede, at den lignede mig så meget og var så brodelig. Jeg følte, at jeg havde været lykkelig, og at jeg var det endnu. For at alt kunne fuldbyrdes, for at jeg kunne føle mig mindre alene, behøvede jeg bare at ønske, at der ville komme mange tilskuere den dag, jeg skulle henrettes, og de ville modtage mig med håbefuldt tilråb. Så han indser ligesom det her absurde i livet, altså universet er ligesom ligeglad med, ligeglad med de menneskelige anliggender. Altså det her med, at han finder meningen ved at acceptere, at der ikke er nogen mening med livet. Og derved der indser han også, at døden er et vilkår for at kunne leve et liv med mening. Og blandt andet det her med tanken om benådningen understreger også det her med, at døden er et vilkår, altså hvor han vælger ikke at indse en benådning, fordi at det for ham er meningsløst, at man skal dø. Og han har ligesom altid sådan været mere eller mindre ligeglad med alt, indtil han ligesom møder præsten og bliver vred på ham, hvilket gør, at han finder mening med livet. Da det er der, han indser absurditeten gennem en form for handling i form af det her vredesudbrud. Meningen med bogen er ligesom at vise det absurde i livet, det absurde menneske, og man skal ligesom danne sin egen mening med livet, før at livet kan leves. Og det er også de her temaer, og Marceaus handling, det er også ligesom en klar del af de her eksistentialistiske træk, altså blandt andet det her med, at han er meget kropslig i sin væremåde. Han foretrækker ligesom det sanselige og det kropslige frem for det her sjælelige og tankemæssige. Og det er ligesom den her vigtighed af det fysiske frem for religiøse værdier og samfundsnormer, som blandt andet er en af de eksistentialistiske træk. Udover det, så er der absurditeten, hvilket også er et klart eksistentialistisk træk i bogen. Altså det her med, at alt grundlæggende er meningsløst, og at det her fravær af Gud, det gør, at mennesket selv må skabe sin egen mening med livet og sin egen moral, da der ikke er ligesom nogen gudskivet mening eller logik. Så det her med, at man skal ligesom kræve, at man er i live for at kunne finde mening med livet, altså det her med eksistens før essens. Og det absurde, det ses ligesom det her vejen til mening med livet for Marceau, som han finder ved at acceptere meningsløsheden, altså en form for nihilisme, altså at hans mening med livet, den finder han først, da han accepterer, at alt er meningsløst. Altså det er også det her mangel på de faste normer og værdier, hvilket gør, at mennesker selv skal opstille meningen, og derved der man, det kommer ligesom til udtryk ved, at Marceau som den fremmede over for samfundet, som ligesom har de her sjælelige normer, men Marceau han tror ikke på det, eller han lever i hvert fald ikke i det, og finder derfor selv sin mening med livet.